Hvem skal nu betale? Hvem har råd til mere? Det er titlen på vores samfundsfaglige synopsis, som jeg her vil lave en mundtlig fremlæggelse af. Vi har en problemformulering, der lyder, hvilke økonomiske initiativer har regeringen iværksat for at sikre, at Danmark kommer ud af krisen med en sund økonomi, og hvilke konsekvenser kan disse reformer have, særligt med fokus på kontanthjælpsreformen. Vores første underspørgsmål lyder, hvilke finans- og strukturpolitiske virkemidler kan benyttes til at fremme vækst og bekæmpe arbejdsløshed. Altså først, så hvis vi snakker finans- og strukturpolitiske virkemidler, eller hvis vi snakker finanspolitiske virkemidler, så snakker vi pengepolitik eller strukturpolitik. Rent pengepolitisk, så kan vi ikke anvende det synderligt meget i Danmark i kraft af, at den danske valuta, eller den danske krone, er bundet til euroen, og her er det typiske træk, at man devaluerer valutaen, som øger ens eksport, i kraft af, at varerne bliver billigere i udlandet. Og det kan vi som sagt ikke rigtig gøre i Danmark, da vi vil bryde vores binding til euroen, hvilket fører mange andre dårlige ting med sig. Så i Danmark så kan vi anvende strukturpolitik. Det er politikernes værktøj til at få os ud af den her krise og til at styre økonomien på et generelt plan. Det vi søger hen imod, det er en sund økonomi, som defineres ved god konkurrenceevne, høj vækst, lav arbejdsløshed, overskud på betalingsbalancen. En masse punkter, som er alment anerkendt som kendetegnende ved en sund økonomi. Vi vil gerne føre en ekspansiv finanspolitik i kraft af, at vi skal ud af en krise. Vi skal have gang i økonomien, den skal kickstartes. Ergo så skal vi støtte erhvervslivet. Vi skal prøve at øge forbruget. Vi skal prøve at skabe flere arbejdspladser. Alle de her ting, som krisen har forårsaget problemer omkring. Eksempler på de her strukturpolitiske værktøjer er for eksempel skattelettelser, hvor målet er at give forbrugerne flere penge mellem hænderne, hvilket giver flere penge til de erhvervsdrivende, hvilket i sidste ende også giver flere penge i statskassen. Hvis vi øger forbruget, så vil det i et større perspektiv skabe flere arbejdspladser, hvilket igen gør, at flere folk kommer i arbejde, færre på kontanthjælp, færre modtager ydelser, osv. osv. Vi snakker, altså, det er økonomiske kredsløb her. Det er det store billede. Der er også incitamentet til at arbejde, hvilket også relaterer til skattelettelser. Om hvorvidt folk gider arbejde, eller om de simpelthen ikke tjener penge nok, eller det er for nemt at være på kontanthjælp, for eksempel. Hvis man får så mange penge på at være kontanthjælp uden at arbejde, så er der en del, der tyder på, at man ikke er lige så villig til at gå på arbejde og arbejde 37 timer om ugen for de samme penge, for eksempel. Så det er altså alt fra skattelettelser til kontanthjælpsreformer, som politikerne har med at gøre, når vi snakker strukturpolitik. Så har vi, for at konkludere, så er der en del værktøjer. Strukturpolitikken er den mest relevante i dansk sammenhæng, og vi vil føre en ekspansiv finanspolitik, generelt henseende, øge vækst osv. for at komme ud af den økonomiske krise og få bugt med de problemer, som krisen har skabt. Det er konklusion 2. Hvorfor har regeringen ført den økonomiske politik, som de har gjort, og hvordan ses den sammenlignet med Venstres? Altså, først og fremmest kontraktiv kontra ekspansiv, det har vi været inde på. Der skal gang i maskineriet, derfor er den ekspansive finanspolitik at foretrække. Udover det, så er regeringen til dels gået reformamok, som der står i et af vores bilag, og der peges her på, hvilke reformer, der er blevet sat i værk. Der er skattereform, flexjobsreform, førtidspensionsreform, SU-reform og kontanthjælpsreform og sygedagpengereform er noget af det, der er mest vigtigt at nævne her. I kraft af, at man vælger at reformere de offentlige ydelser, i kraft af, at der er færre penge i statskassen. Hvis vi snakker kontanthjælp, så hænger det sådan sammen, at i kraft af, at arbejdsløsheden er højere, så mister staten en masse indtægter i tabte skattekroner,
samtidig med, at der er øget offentlige ydelser til de her kontanthjælpsmodtagere. Så det er altså en ond cirkel her, så derfor bliver man nødt til at prøve at reducere enten kontanthjælp eller nogle af de andre offentlige ydelser, eller på anden vis gøre det mindre attraktivt at være på kontanthjælp, for at både motivere folk til at finde arbejde, og selvfølgelig også skabe arbejdspladser, sådan så folk faktisk har mulighed for at komme i arbejde. En anden grund til, at der skæres så meget på de her ting, er, at velfærdsstaten er dyr at vedligeholde, især i en krigstid, i kraft af førnævnte øgede belastninger af det offentlige system. Men samtidig vil man meget gerne vedligeholde den, sådan så folk ikke falder uden for samfundet. Altså, sådan så vi kan blive ved med at have det her sikkerhedsnet, som gør, at folk føler sig trygge i Danmark, og som har været en del af den danske identitet i så lang tid. Venstre snakker en lidt anden politik, dog ikke så forskellig, som man kunne forestille sig. De snakker for eksempel om et offentligt udgiftsstop, fordi de mener, at vi kan have den samme velfærd, eller bedre velfærd for de samme penge, ved at effektivisere den. Man skulle ikke skære i de offentlige ydelser, eller den offentlige sektor, men den skulle ikke forstørres. Rent ideologisk så passer det bedre til dem at investere i den private sektor, i kraft af deres tro på markedskræfterne og evnen til selv at regulere. Hvis vi snakker skattelettelser, så har både regeringen og oppositionen deres bud. Regeringen, de mener, de har lavet skattelettelser i form af et øget skattefradrag på fagforeningskontingent og A-kassekontingent. Så det er alle, der er i en A-kasse eller fagforening, der får bonus af det her. Det vil sige stort set alle arbejdere i Danmark. Mens Venstres forslag fokuserer på de lavtlønnede arbejdere og give dem flere penge mellem hænderne. Begge dele er eksempler på at give befolkningen flere penge mellem hænderne til forbrug, som vil igen øge erhvervslivets indtægter og potentielt i sidste ende statens egne indtægter. Når man snakker skat, kan vi også snakke incitament til at arbejde. Der kan vi f.eks. kigge på Laffer-kurven, som viser, at skatteindtægterne er en funktion af den gennemsnitlige skatteprocent. Og altså her i midten, så ser vi, at her der har vi de maksimale skatteindtægter. Man prøver at finde en skatteprocent, som netop giver de maksimale skatteindtægter. Hvis den er for høj, så falder incitamentet til at arbejde, hvilket i sidste ende reducerer mængden af skatteindtægter. Og igen, hvis skattesatsen er for lav, så tjener man simpelthen ikke penge på det. Tredje del af konklusionen. Har regeringens økonomiske initiativer haft en ønsket virkning på den danske økonomi? Det kan selvfølgelig diskuteres, men det har i hvert fald haft en virkning og en positiv virkning i kraft af, at væksten stiger og arbejdsløsheden falder. Det kan vi ikke komme udenom. Væksten kunne måske stige mere. Det kritiserer Venstre-regeringen for, at den kun stiger med ca. 0,5% fra for eksempel det første halvår fra starten af 2014 til midt 2014. Og det mener de ikke er nok, men man kan ikke komme udenom, at det går fremad. Udover det, så har Forbes udnævnt os til verdens bedste land at føre forretning i, hvilket må tyde på, at det danske erhvervsliv har forholdsvis gode forhold at føre forretning i, på trods af vores stærke velfærdsstat og knap så liberale markedssystem. På trods af kritik fra både oppositionen og egne støttepartier, dog forskellige årsager, så kan vi ikke komme udenom, at regeringen i hvert fald har opnået de ønskede effekter af deres egen politik. Altså, de strukturpolitiske tiltag og reformerne har haft en ønsket virkning. Altså kontanthjælpsreformen, eller til dels, det er måske ikke gået så godt som det burde, men det har haft en effekt. Der kommer flere arbejdspladser. Der er flere i arbejde. Væksten stiger.
det går ikke så skidt for Danmark, som det kunne have gjort, på trods af diverse kritikpunkter fra forskellige partier.